Hej. Med Glimpe og Mathias Hov lige om lidt, så står den på en FIFA-duel mod et par OB-spillere her. Hvordan er forventningerne inden kampen? De er egentlig ikke særlig store, vil jeg sige. Vi spiller ikke så meget, så vi har hørt, at de skulle være rigtig gode, så vi forventer egentlig ikke sådan rigtig noget. Jeg vil sige, at favoritrollen ligger klart ved OB, lige i FIFA. Wissam Abu Ali og Marco Ramkilde Hobro, de giver jo tydeligvis jer favoritværdigheden. Hvad tager I imod den? Ja, altså, nu har jeg været skadet i noget tid, så jeg har fået spillet lidt derhjemme, så jeg håber, at det kommer til udtryk her. Jamen, jeg vil også sige, at det er sgu fint nok, de ligger over på os. Vi er sgu nok favoritter, så skal vi bare bevise det, tror jeg. Er du klar? Ja, det her noget, vi kører. Ja, for det. De laver alle mulige partikler om, så det er fint. Upti, grønne. Grønne har den der. Upti, upti. Chubas. Ja, bare han spiser. Helt sammen med grønne, må man bare sige. Løber. Ej. Uff. Jeg tænker ikke pres. Grønne, det er der, det skulle være. Skal vi ikke tage en Lambo her? Venstre på. Ej. Det er en start. Vi har allerede en skade. Er det mig, der sidder derinde? Det er meget, meget realistisk, må man sige. Godt, Larso! Hold kæft, man. Er det dig, der scorer? Nej, det tror jeg ikke. Det er Ries, er det ikke det? Jo, det er Riesgaard. Det er Riesgaard. Det er ikke skidt godt. Ej! Jeg ser fint ud med det. Det gør det. Det er ikke så godt, det her. Vamos! Det gør, vi skal have en Sebastian Grønning ud. Ligger boldfunden til at sove blandet. Ej, det er også godt. Høj, Sepp. Godt spil, Sepp. Oi. Oi. Ej, jeg kan se, at vi kan sådan noget også. Ej. Ramone. Så Edgar. Altså, Ries, han skal ikke virke hurtigt i det her spil, det kan jeg ikke tage. Hva? Ja, Ries, han er. Ries, han er jo bedste mand. Det kan man. Men man skal lave det med to, mand. Ja, det er rastisk. Ja, bedste mand. Ja, det kan man godt. MP og Håb nede med to her i pausen. Hvad er der gået galt i første halvleg? Ja, de har scoret to mål. Ej. Skal vi tage den om, eller skal vi tage den? Ja, prøv at tage den om. MP og Håb nede med to her i pausen. Hvad er der gået galt her i første halvleg? Man må sige, at de har været helt vildt effektive. Vi får en rigtig, rigtig god start, hvor vi presser på, og så lige pludselig knækker den. Så scorer de to lynhurtige mål, og så, ja, så er det op bakke herfra. Ja, jeg vil sige, at der er nogle af vores spillere, der ikke helt har præsteret, som vi gerne vil have haft. Vi har en angriber, der lige hænger lidt med det op, men vi skifter ham ud her i halvlejen, så skal der komme noget fart ind op foran. Jo, men vi fører 2-0, så det forløber planmæssigt. Ja, man må sige, at vi har sgu været effektive. Vi fik lige en lidt dårlig start, men så kom vi efter det og fik to hurtige mål, og følte lidt, de knækkede midt over derovre. Hvad skal vi lige lave to? Lige to hurtige baser, så nu har stået igen. Ja, vel da. Ja. Nej, Nito. Den skal sidde der. Godt nok. Ananas. 0 skud på målet til videre. Jeg prøver Mark Romkilde. Hvad laver Pelle herinde, mand? Åh, oh, hold da op. Den skal laves. God nødbremse, god nødbremse. Den skal laves. Den skal laves. Nej, hold nu op. Nej, prøv at se, han får heller ikke noget. Ja, ja. Helvede, mand. Ja, vi tager den her med. Og klar. Hey, sådan! Rammes! Jeg er også bare for tjent at komme tilbage i den kamp. Ja, menig. Ej, hvor er det godt. Hvem er det sparket den der? Det er fået. Jeg har aldrig fået frispark i FIFA før, mand. Har du mig, Mikkel? Nej, det er simpelthen træt. Så går jeg op, fordi selvom jeg har været gået til linjen. Kæft for det heldigt. Nej! Kom nu i gang! For helvede!
Prøv at se, altså hvor heldige skal de være? Hvor heldige skal de være? Ja! En af jer sammen, hvor vi skal have en til. Det er fortjent. Nej, det er på nogen måde fortjent. Vi har det ringeste hold. Ja, nej, nej. Er det fint? Godt forsøg. Hvad skal vi... Hvad gør man så? Er det bare direkte i en straffe, eller... Ja, det er lige, så den er fra, sætter pilen fra. Er den fra? Ja, den er fra nu. Fint sikkert. Så er der en stand i hovedet. Oi. Nej, hvad fanden er det for noget? Hvad er det for noget, seriøst, mand? Jeg har ikke set den der fucking lortepil, mand. Jeg skal lige slå den fra. Ej, men hold kæft, mand. Pil væk, ikke? Nu skal du lige fjerne den. Under. Ja, ja. Ej, nej, nej, over. Klar, man laver et eller andet. Ja, ja, han sparker den her ned i hjørnet. Nej, ikke noget. Sparker den sikkert ind, ja. Den pil, den er ikke på den. Ej, ja, det er det. Det er så fucking hop ned til jorden, man trykker, man. Altså, nu er der ikke nogen pil på, vel? Det er der så alligevel, hvad fanden er. Tryk op, man. Pil op, man. God kasse. Ej, det er godt sparket. Det er godt sparket. Det er godt sparket. Det er ikke mange strav, det er mange strav, han tager. Nej, det er det ikke. Yes, yes, man! Skal du skrive med den? Ej, nej. Vi tager den ikke. Aldrig der, selvom vi hopper og spiller en gang. Så skal spille den, så er der altså. Ja, jeg skal score. Ja. Oj! Han hammer den jo ind. Jeg skal lade det. Du skal tage. For the win. Hvad skal jeg gøre? Nej, det er det jo. Yes! Ja, det er et godt mål. Det er skuffende sejr, det her. Det er ikke mig jubel, der er fra. Det føles ikke som sejr, eller? Det føles ikke som sejr. Nej, det var det ikke. Men det er en sejr. MP Hård, hvad har I sige til resultatet her? Jeg vil faktisk sige, at efter en god anden halvleg, så er vi ikke helt tilfredse med en uafgjort. Vi brænder nogle store chancer lidt, så vi kunne godt have hævet en 3-2 hjem. Ja, man kan sige, at inden kampen der havde egentlig været okay at spille 2-2, men man ser på kampens forløb og sådan noget, der er det faktisk rimelig skuffende, at vi kun får en uafgjort, så det er vi lidt træt af. Jeg brænder selv en rigtig stor chance lige til sidst, så lidt ærgerligt, men sådan det er jo. De udligner sgu, og vi er lidt presset i anden her leg, men vi slår dem i straffe i sidste ende, så det er sgu sejren, der tæller. Ja, det er jo køligheden, der viser sig der til sidst, hvor de kommer lidt igen, men alligevel så er vi kølige nok til bare at sikre den på straffe, ikke? Nu mødes vi jo så ud på den rigtige grøntsvær her på søndag. Får vi samme resultat der? Ej, jeg regner med, at vi vinder. Gerne 1-0. Det vil være fint. Ja, enig. Altså, i forhold til kampen, så må vi da håbe på, at det bliver lige sådan en chancerig kamp som herinde, men det tror jeg nu ikke, det bliver. Men en smal og rosej, det kunne være dejligt. Ja, jeg håber, at der bliver en stensikker rød-hvid sejr. Ja, men vi tager de 3 point. Det er slet ingen tvivl om.